Jeg skal bede jer rejse jer og høre det hellige evangelium, som skrives af evangelisten Johannes. Mange jøder var kommet ud til Martha og Maria for at trøste dem i sorgen over deres bror. Da nu Martha hørte, at Jesus var på vej, gik hun ud for at møde ham. Men Maria blev siddende inde i huset. Martha sagde til Jesus, Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Men selv nu ved jeg, at hvad du beder Gud om, vil Gud give dig. Jesus sagde til hende, din bror skal opstå. Martha sagde til ham, ja, jeg ved, at han skal opstå ved opstandelsen på den yderste dag. Jesus sagde til hende, jeg er opstandelsen og livet, den som tror på mig skal leve, om end han dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Hun svarede, ja, herre. Jeg tror, at du er Kristus, Guds søn, han som kommer til verden. Da hun havde sagt det, gik hun tilbage og kaldte ubemærket på sin søster Maria og sagde, Mesteren er her og kalder på dig. Da Maria hørte det, rejste hun sig straks op og gik ud til ham. Jesus var endnu ikke kommet ind i landsbyen, men var stadig der, hvor Martha havde mødt ham. Jøderne, som var inde i huset hos Maria for at trøste hende, så, at hun hurtigt rejste sig og ville ud. De fulgte efter hende, da de mente, at hun gik ud til graven for at græde der. Da nu Maria kom ud, hvor Jesus var, og så ham, faldt hun ned for hans fødder og sagde, Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Da Jesus så hende græde og så de jøder græde, som var fulgt med hende, blev han stærkt opbragt og kom i oprør og sagde, hvor har I lagt ham? Herre, kom og se, svarede de. Jesus brast i gråd. Da sagde jøderne, se hvor han elskede ham. Men nogle af dem sagde, kunne han, som åbnede den blindes øjne, ikke også have gjort, at Lazarus ikke var død? Da blev Jesus stærkt opbragt, og han går hen til graven. Det var en klippehule, og en sten var stillet for den. Jesus sagde, tag stenen væk. Martha, den dødes søster, sagde til ham, Herre, han stinker allerede, han har ligget der jo på fjerde dag. Jesus sagde til hende, har jeg ikke sagt dig, at hvis du tror, skal du se Guds herlighed? Så tog de stenen væk. Jesus så op mod himlen og sagde, Fader, jeg takker dig, fordi du har hørt mig. Selv vidste jeg, at du altid hører mig. Men det var for folkeskarens skyld, som står her, at jeg sagde det, for at de skal tro, at du har udsendt mig. Da han havde sagt det, råbte han med høj røst, Lazarus, kom herud. Og den døde kom ud, med strimler af linned viklet om fødderne og hænderne, og med et klæde viklet rundt om ansigtet. Jesus sagde til dem, løs ham og lad ham gå. Mange af de jøder, som havde været hos Maria og set, hvad Jesus havde gjort, kom nu til tro på ham. Amen. Hvis I blev træt i benene af at stå op, så kan jeg godt forstå det. Det er en af de længste tekster på hele året, I netop har været vidne til. I var også vidne til, at vi startede hele gudstjenesten med, at Lulu hun sang, Bis du mig bei mir, gib mit freude. Hvis du er hos mig, går jeg med fred. Den passer meget godt til dagen. Efter prædiken vil jeg håbe, I ved hvorfor. Det er måske lidt tidligt at fejre påske i dag, eller sent, om man vil. Men det er da trods alt alligevel blevet lidt påske over det hele, lige i dag. Og dog. For bedst så vi troede, at livet igen skulle åbenbare sig. At vi kunne se tegningerne af et liv efter en pandemi. Så opdager vi, at den alligevel ikke har sluppet det stramme tag om vores liv og dagligdag. Jeg stod her i kirken forleden og talte om, at selvom naturen var begyndt at lukke ned, så er det som om, at livet, forsinket,
sprang ud igen. Alt det, som vi måtte undvære i foråret, kunne vi tage til os igen, og solen, ja, det var som om, at vi næsten fik forårskulder i de foregående uger, når dagtemperaturerne igen lå på 20-25 grader. Blomsterne, ja, de vidste heller ikke, hvad de skulle gøre. Georginerne blomstrede, som intet var hen. Kun marken vidnede om, at efteråret var på vej. De før så gyldne ager med korn, de stod nu brune og bare. Ja, nu er de vist alle sammen pløjet op mere eller mindre, eller tilsået med efterafgrøder, hvis ikke vintersæden er kommet i jorden. Men erkendelsen er vist efterhånden noget til mennesker også, at efteråret er over os. Og om efteråret, så er det som om, at livet det lukker sig ned igen omkring os, og vi kryber skjult bag tykke tæpper i sofaen, mens vinden suser i trætoppene udenfor. Og for at gøre ondt værre, så minder coronaen os om vores dagligdag. Minder os om, at livet er skrøbeligt, og at omsorg ikke kun kommer til udtryk gennem kram og knus og nærhed. Og når man sådan sidder og kigger tilbage her i efteråret, og kigger på en sommer, som ikke rigtig var, så kan man blive næsten helt trist ved tanken op, at ja, sommeren, der ikke rigtig var, som ikke gav fuld kerne i livet, hvis man skal kalde det det. Og for at gøre det endnu værre, hvis man har en dårlig dag i skolen, så er det med til at gøre dagen endnu mere dårlig, hvis man skal cykle hjem i regnvejr. Og tabte man i fodbold, ja, så kan man næsten opgive håbet om at vinde noget som helst, hvis det ordentligt købet sker, mens det er koldt og regner og blæser. Det er ikke sjovt at stå med 0,5 i rygsækken og være godt gennemkoldt. Men glædeligvis har vi stadig et håb at klynge os til. Et håb om, at det går over med corona, at afstanden bliver mindre igen, og at efteråret også til sidst taber pusten. For intet kan efterlade os i mørke og ensomhed og kulde. Det gør måske ikke regnen mindre våd og irriterende. Men håbet om, at det en dag holder op, at der er noget, der er bedre for os i vente, det håb kan måske bære os gennem det mørke, som kan sænke sig over enhver i sjæl og sind. Og håbet om, at det lysner, det kan vi bære med os i trange og svære tider. Vi kan gøre det, fordi at Jesus gav os noget at håbe på. Jesus fortæller os, at Gud er med os, også selvom verden ikke er. Bare fordi du er gennemblødt og er tabt på fodboldbanen, eller står midt i noget svært i livet, så holder Gud af dig alligevel. Gud er ikke mod dig, det er kun regnvejret og tiden. Og endda, når vi på vores sidste dag rammer døden, så er det ikke, fordi Gud har forladt dig, at du dør. Det er kun kræfterne, der ikke kan mere. Gud vil sørge for, at du igen kan rejse dig i livet i himmeriget. Du er, som vi skal synge i salmen om lidt, i Herrens hænder, morgen, middag og aften, forår og efterår og i døden med. Martha Maria, som vi hører om før, Lazarus' søstre, de havde mistet modet. Endda så meget, så de anklager Jesus for at have været fraværende, når de mest af alt havde brug for ham. Deres bror var død 4 dage tidligere. Og de anklager ham, måske også med rette, at Jesus kunne da have helbredt ham, noget at komme døden i forkøbet, hvis Jesus havde været hos bruderen tidligere. Heldigvis for søstrene, og ikke mindst for Lazarus selv, kan vi jo tilføje, så hører vi, at Jesus vækker Lazarus til live igen, bare ved at sige det med ord. Lazarus, kom herud.
Med Guds kraft i sine ord rejser Jesus Lazarus fra mørke og død. Og så er alt godt igen, må vi formode. Livet er i hvert fald igen at leve for Lazarus og hans søstre. Men Jesus er det anderledes. Det er stort set lige bagefter, at jøderne endeligt beslutter, at nu må ham Jesus slås ned og væk. Og hvis vi synes, at vi genkender den her historie med Lazarus, så er der måske noget om det. Det er jo nøjagtigt den samme historie med Jesus, når han dør i påsken. Hvor vi troede, at der var død, der rejser Gud Fader sin søn til live igen. Der var ordentligt købet noget med en sten foran en grav, som skulle vælge til side og det hele. Det er to ens historier. Opstandelsen med Jesus, opstandelsen var en realitet. Men Jesu opstandelse burde ikke komme som en overraskelse for nogen. Det kan godt være, at de blev lidt overrasket over Lazarus opstod. Men med Jesu opstandelse burde det være anderledes. For det havde Jesus selv sagt flere gange, at han skulle dø og opstå. Og han havde vist det. Han havde givet os en forpremiere, det vi står i dag, ved at rejse Lazarus fra den samme død. Og således, siger Jesus og peger fremad, skal også vi rejses fra vores død. Døden bøjer sig for det ord, der lyder fra Gud Faders mund, når han kalder på sine børn, når han kalder på os. Og det er da glædeligt. Og glæden ved den her opstandelse, den må vi gerne tage forskud på. Ligesom vi har fået en forpremiere, må vi også gerne tage forskud på glæden. Ja, vi bliver faktisk ligefrem bedt om det. Vi har bedt om det, når Jesus beder os elske hinanden, endda vores fjender. Selvom det kan være umådeligt svært. Vi bliver bedt om at prøve. For bag hvert uvenskab, bag hvert mørke og bag efter enhver nat, venter livet på ny. Bag hver efterår og vinter, står der et forår, som igen skal varme os. Som igen skal få blomsterne til at farve naturen. Og som igen skal lade mennesket vikle sig ud af de varme tæpper og omfavne verden på ny. Som en larve, der bryder ud af sin puppe og opstår som en sommerfugl. Og det er meget godt alt sammen. Men så kan man jo indvende, at Jesus da sandelig ikke kender sig det med at være menneske, med de sorger og glæder, som følger med. Så det er nemt nok for ham at rette rundt og sige, du skal ikke være ked af det, det bliver godt igen. Og Jesus, i forhold til Lazarus, der har han jo også nemt nok. Han ved jo godt, hvad han vil gøre. Men så overhørte man lige de få ord, hvor der stod, at Jesus græd ved budskabet om Lazarus' død. Og for græde, når han vidste, at han skulle opstå. Men netop gråden viser Jesus' sande væsen. På samme tid Gud og menneske. Jesus var menneske af kød og blod, og havde mistet en nær ven. Hvem græder ikke over det? Jesus blev vel overmandet af sorg, ligesom enhver anden ville gøre, enhver af os. Men det er som om, at jødernes hånende bemærkning om, at han vel kunne have gjort sig Lazarus ikke var død, underforstået, at hvis Jesus virkelig var Guds søn, så kunne han have forhindret det. Det er som om, at den bemærkning får Jesus til at fatte sig igen. Og kom i tanke op, at han var Guds søn. Og at han havde mening med sin tilstedeværelse. Ikke bare foran Lazarus grav, men også iblandt os. Og meningen er at lade Guds ord og vilje flyde frit iblandt os. Og kalde de døde fra døden og ind til livet. Så Jesus fatter sig. Og fortsætter ufortrødent sin gerning, kalder med Guds magt Lazarus ud af graven, som vi hørte. Akkurat som Gud senere kalder Jesus ud af sin grav. Og ligesom Gud, håber vi, vil kalde alle os
ud af vores krav. Så der er alle påske over dagen i dag. Vi får i hvert fald en forpremiere på den påske, der skal komme til et hvert menneske, der hører Gud Faders stemme kalde det menneske ud af livet. Ud af det liv, som trækker det menneske ned i dynd og død og håbløshed. Gud vil aldrig tillade, at vi mennesker drukner i livets store hav. Vi er i Herrens hænder morgen, middag og aften, i liv og død. Og sikke et håb at bære med sig i livet, at vi aldrig er ude af Guds kærlighed. Og at Gud aldrig vil lade os gå til i mørke eller ensomhed. Derfor fortæller historien om Lazarus os, at vi skal leve i det håb, at intet i denne verden kan fjerne morgendagens lys på vores ansigt. Og vi skal leve med håbet om, at intet iblandt os kan fjerne kærligheden imellem os. Og så skal vi leve livet i troen på, at også du kaldes ud af døden, når den dag rammer dig. For både den triste dag og den glædelige dag er i Guds hænder. Og Gud vil altid holde både dig og din dag fast i hans favn, i hans kærlighed, i hans omsorg. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. Og lad os alle bede. Vor Gud, trøst og styrk os alle i vort liv. Giv os kræfter og mod til at tro på din søn og hans underfulde opstandelse. Og giv os et håb om vor egen opstandelse. Tak for det håb, som tænder lys i vort mørke og i vores sorg, som med jævne mellemrum kan lægge sig over os. Giv os styrke til at tro på, at din virkelighed også er vores virkelighed. At vi er en del af din virkelighed, selvom så meget prøver at fraværestre os troen på det. Vi beder dig, send din Helligånd til alle, der oplever sygdom, ensomhed, angst, fortvivlelse og sorg. Lad også os mærke din trøst og kærlighed. Vær med vort folk og fædreland og med ansatte i forsvaret og myndighedspersoner, som sidder med magt over andre. Velsign og bevar vores dronning og hele hendes hus. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et kristeligt liv, den evige salighed. Amen. Skal jeg meddele, at der er gudstjeneste igen på søndag kl. 10.30. Man kan sove lidt længere næste uge, inden man skal i kirke, og det er stadigvæk mig på søndag. Vi havde menighedsrådsvalg her for små halvanden uge siden, den 15.9. Ved valget blev følgende valgt ind i menighedsrådet: Edith Stigård Katholm, Hanne Ritter, Ernst Kroger og Hanne Mellerup Poulsen. Det er fire. Men der skal være to mere. Så der er en valgforsamling igen tirsdag den 6. oktober kl. 19, hvor de sidste to samt supplianter skal vælges. Så kom og stil op, eller vær med til at stille andre ind. De kommende års menighedsråd sætter dagsordenen for de næste 100 år mindst. Så vigtigheden af menighedsrådets arbejde næste periode kan næsten ikke overvurderes og må helst ikke undervurderes. Vi glæder os i kirken til at se alle sammen på næste tirsdag den 6. oktober kl. 19 i menighedshuset. Hvis vi bliver for mange til at være der, kan man jo håbe, så går vi herover i kirken, hvor vi kan have lidt bedre afstand.
Nu skal I rejse jer, og vi skal med apostlen tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Og nu skal vi synge nummer 51, Jeg er i Herrens hænder.